Hvor skal vi hen? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke læse kort. Kan vi ikke bare spørge en eller anden? Men jeg kan heller ikke tysk. Nå, det kan jeg. Jeg har været det lige før. Kom, spørg ham der. Hallo, kannst du mir helfen? Ja, klar. Hvor finden vi den bedste natklub? Husk nu, der skal være lækre byer, ellers så gider vi ikke. Hvad hedder det nu? Hvad er det nu, fyre hedder? Det var ikke mig, der kunne tysk. Altså, Mädchen, altså sådan ligesom i mænd. Nå jo. Hvor finden vi den bedste natklub mit vielen Mädchen? Ah, so ihr seid Freundinnen? Det betyder venner? Eller veninder? Ja, genau. Ich kenne den perfekten Ort. Der heißt Fabulous Pussycat. Ihr müsst geradeaus und dann links gehen. Okay, vielen Dank. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Er det her? Det tror jeg. Skal vi høre? Kom lige til Mädchen. Ja, jeg tror ikke. Jeg tror altså, du skal forbedre dit tysk til næste gang. Ja, det burde jeg nok.